I dag er en helt særlig dag på byggeriet af den nye Storstrømsbro. For i dag skal fundamentet til den store pylon støbes. Det er den største enkeltstående støbeopgave på hele projektet. 3.500 tons beton skal køres her til en lind strøm af lastbiler fra ikke mindre end 2 betonværker. Velkommen til Vi Bygger Forbindelsen. Det er den absolut største støbning, som skal laves på en gang. Okay. Og det betyder, at vi skal støbe ca. 100 kubikmeter i timen. Og det gør så, at vi både får beton fra vores eget værk her på pladsen, men også får leveret beton udefra. Så og det vi kan se, det er, at der er flere pumper her bag ved os. Vi kan se både den hvide og 2 grønne, som fordeler betonen. Ja. Og de skal fødes kontinuerligt med beton, så derfor er der en lind strøm af betonbiler, der kommer kørende hertil. Og dem, der kommer udefra, altså, hvor kommer de fra? Hvor hen i verden? Det er det lokale værk i Vordingborg. Okay, så de ikke kører så langt? De er ikke kørt så langt. Nej, okay. Niels, prøv lige at fortælle, hvor er det, vi går nu? Nu går vi på bundpladen af det største fundament på broen. Så man kan godt sige, at det her, det er jo grundstenen til pylonen. Ja. Det er 42 gange 34 meter, altså det er kæmpestort. Det er som 2 villahaver. Ja. Der er mange støbninger endnu. Det her, det er så den nederste plade. Og det er derfor, jeg siger, det er sådan grundstenen for hele broen. Ja. Så det er en vigtig dag for jer, det her? Det er en ekstremt vigtig dag for os, og det er dejligt at se, at det indtil videre kører rigtig, rigtig efter planen her. Det kommer godt i gang. Altså det, der sker i dag, er, at der bliver støbt de her 70 cm cirka, eller 80 cm op til lige over, så de her jern er dækket. Ja. Ja, det har også taget noget tid at samle alt det her. Det har taget et par måneder at samle det her, ja. Så og forberede til støbningen her, det har taget et par måneder. Før det har vi jo faktisk lavet et fundament under det her. Og det er fordi den her store klods, der skulle vi være helt sikre på, at underbunden ikke sætter sig. Så der er flere meter beton, som i virkeligheden bare er for at lave den arbejdsplads, hvor selve det her fundamentselement, det skal være. Hold op. Så I skulle simpelthen gøre undergrunden klar til, at I kunne lave den her ovenpå. Ja. Midlertidigt. Ja. Nu er vi så kommet ind nærmest i midten af hele fundamentet, hvor de er. Jeg kan fornemme, det her, de ligesom starter med at få betonen ud. Ja, vi er faktisk startet i den nordlige ende, og så bevæger vi os mod syd. Ja. Her der står han og vibrerer betonen, for at betonen kan flyde ud, så der ikke er lufthuller i steder, hvor betonen ikke er nået frem. Så gør man betonen mere flydende ved at vibrere den. Det gør man stort set altid, når man støber, så ryster man. Man kan sige, at man ryster den på plads. Ja. Men der skal man være meget omhyggelig med, at man kommer ordentligt ned imellem de her jern. Nogle steder der ligger jernene meget tæt, og så kan det være rigtig svært at få de her vibratorstænger ned. Ja. Jamen her ser vi en sektion, som nu er færdigstøbt for i dag. Og man kan også se, at det flyder sådan ned her nedunder. Ja, noget af det flyder den her vej, ikke? Og så ja. Kommer det jo om lidt og støber videre her. Og der er det, at det her må ikke ligge og blive for gammelt, fordi det skal kunne vibrere sammen med det andet, så det bliver til en homogen masse. Ikke? Så, ja. Så det er derfor, at tingene skal komme i den, kan man sige, rigtige hastighed. Ja, så det hele tiden hænger sammen. Så det hele laver. Tiden hænger sammen, ja. Ja. Så kan vi se her, at der er nogle blå slanger herovre. Det er nogle køleslanger. De der blå rør, du snakker om. Jeg skulle til at spørge, om der var gulvvarme i. Ja, nej, men det er faktisk lige omvendt. og det er jo så fordi, at når sådan noget beton det hærder op, så bliver det varmt.
Og når det er så tyk en plade som her, så kan det ikke komme af med varmen hurtigt nok. Så lægger man kølerør ind, og så står der sådan en køleting, ja, som holder vandet på 10 grader. Okay. Så rørene har kun en funktion i selve støbningen. Ja. Sidenhen så har det ikke nogen funktion. Så er det der bare tilbage. How is it going? Oh, it's okay. It's very hard difficulty, but I think it's good. Now we make a good job. If the weather continues good, it's okay. It's a good weather now for making this? This night I'm afraid because too much wind, but now it's slowly, it's okay. The rain doesn't come. And this weather is perfect. Okay. Yes. Altså, er der noget, der kan gå galt i den her støbning? Ja. Nu hvor jeg er kommet i gang. Altså, hvis alle pumperne bryder ned, kan man sige, ikke? Og der skal køres nyt materiale til, eller begge værkerne de bryder ned, så kan det jo gå galt, kan man sige. Ikke? Men ellers så, vi får beton fra et værk, vi har det fra det andet værk, og vi har et backup stående. Så vi har taget alle de forholdsregler, vi kan, ikke? Ja. Men det er så på den måde. Det må bare ikke gå i stå nu. Det må bare ikke gå i stå. Altså. Du står og styrer slangen her. Ja, jeg styrer armen og det. Ja. Ja, og hvad kigger du efter så? Jamen, jeg kigger selvfølgelig efter, hvor de dirigerer mig hen. Og så selv prøver jeg også på at danne mig et indtryk af, hvor mangler der beton og sådan nogle ting, så kan jeg selv være lidt foran. Ja. Det er vel en stor opgave for dig også, det her så? Ja, det er det da. Det er det da. Så, vi har jo mange mærkelige, finurlige opgaver. Vi kører jo sammenstøbninger, hvor jeg kun kører måske 14 kubik om dagen. Ja. Og så kører vi jo støbninger, kulstøbninger på 150-200 kubik. Og så har vi rundplader op til et par tusind kubik. Ja. Okay. Så det er, men det her, det er lidt... Det er lidt en stor ende. Det er en af de store? Ja, det er det. Ja. Det er også sjovt at være med til, ikke? Altså, det er jo Storstrømsen, den nye. Ja. Ikke? Ja. Så det synes jeg... Jeg synes faktisk, det er sjovt. Bor du selv i området? Ja, jeg kommer fra Nykøbing Falster. Nå, okay. Altså, du kommer selv til at skulle køre over broen? Ja, det håber jeg da. Så vil vi håbe, der kan holde. Ja, det må du hjælpe til med, så. Ja. Og skal du være her til den bedre ende, så? Ja, det kan jo godt riskere jo. Så det er efter solen er gået ned? Det bliver det. Ja. Det gør det altså.